så er motorveteranen på Dyrmund Fyn kommet til aktivitetsdag, og det foregår på Gruppengård. Vi er alle sammen hjertelig velkommen her til aktivitetsdag og fynsbøjning. Ja, det er lige om det kører forbi. Og 84 aktivitetspløjere og 80 spanæste. Det giver 104. Jeg har aldrig nogensinde været så mange til at pløje før. Det er rigtig flot. Det skal jeg have mange tak for, at I vil komme og gøre sådan en indsats for, at vi kan bevare pløjningen. Jeg håber selvfølgelig, at der vil komme nogle publikummer i løbet. I det der ligger der et program og nogle spisebilletter. Billetterne er selvfølgelig vigtige. God dag sammen. Også været. Det kan vi altså ikke gøre noget ved. Men jeg håber...
Rolf Rein og Pulver. Kan de godt spille en Bayern af? Thank you.
Nej, det er bare det, hvis du skal føle dig en god gang. Så skal det skille. Så er det mere at komme i gang nu.
Jamen, så er det slut for denne gang her, og så tror jeg, at jeg vil en tur i plovkronen.